Det er 2025, og Nikon D5100 kom ud i 2011. Det er altså næsten 15 år siden. Men det er ikke helt dødt, da det stadigvæk er til salg brugt og ligger i manges fototasker. Men er det værd? Lad os tage et nærmere kig. Kameraet er som sagt fra 2011. Det har en 16 megapixel APS-C sensor. Det har en 3-tommer LCD-skærm bagpå. Og det kan tage billeder i RAW og JPEG, 4 fps burst mode i foto, 1080 HD video op til 30 fps, ISO-følsomhed fra 100 til 6400, Extended ISO range fra 12800 til 25600. Det er jo meget imponerende specs på papiret, men i virkeligheden så ISO-performance, der kan du få sådan omkring 1600 i ISO, før der ikke bliver alt for meget støj i billedet. Billedkvaliteten er meget imponerende, da det er Nikons Color Science, der er velkendt for sine fede farver i billeder, og det tager stadigvæk gode billeder den dag i dag, selvom det har de her 15 år på banen, fordi det er den her APS-C-sensor. Som sagt kan kameraet godt optage 1080p video, men det er ikke helt velegnet til video. Det kan dog stadigvæk godt filme god kvalitet, som vi ser her. Den her linse, jeg har på, det er også en f1.8 35mm, som er virkelig godt til det her kamera, da den giver god dybdeskarphed og virkelig lækker kvalitet her. Og hvis man filmer rundt her, kan man godt se, at det er bare super lækkert. Og vi kan gå over til fokus, hvor det her det ikke er perfekt, fordi at i video, der følger det ikke helt nok med til, at du kan optage video, hvor det bare er autofokus. Fordi hvis man kan høre her, det larmer rigtig meget. Men hvis du sætter den til spotfokus i billedtilstand, så er det hurtigt nok til dine daglige billeder, men så kan du kun fokusere i midten. Det er lidt irriterende nogle gange, men det kan fungere. Kameraet føles okay i hånden, da det har et dybt nok grip, som gør det rart at holde. Det kunne godt være dybere, men nu er jeg også vant til Sonys Full Frame, som har et noget dybere grip normalt. Det har flere forskellige indgange, hvor der er micro HDMI, USB og AV output med mikrofonjack. Kan ikke helt få det til at virke med den mikrofon jeg har, men fint nok. På den anden side ser vi et SD-kortslot. Kameraet har som sagt en 3-tommer LCD-skærm. Den kan foldes hele vejen rundt og vendes fremad og bruges som et rigtigt videokamera. Under kameraet kan man få adgang til batteriet, som er et standard Nikon EN-EL14 batteri. Jeg kunne blive ved med at fortælle om det her kamera, men nu vil jeg vise en masse videoer og billeder, så du kan vurdere, om det er det værd, det her Nikon. Jeg synes jeg selv, at det her kamera er det værd i 2025. Både og. Jeg synes det er fedt, at det er meget brugervenligt for begyndere, og det har god billedkvalitet. APS-C størrelse sensor giver meget lys ind. Det er bedre stillet end smartphones. Der er også de lidt mere negative ting, som at det ikke har touchskærm som andre moderne kameraer. Men jeg synes alligevel, at det er fint med knapper, og det fungerer også bedre, når du har vanter på og sådan noget. Dens autofokushastighed er måske også lidt et minus, fordi den ikke kører hurtigt nok og nogle gange ikke helt er præcis nok. Så hvis man afhænger meget af autofokus, så er det nok ikke lige kameraet for en selv. Menusystemet er også lidt svært at finde rundt i, så det vil jeg også sætte som et minus. Så kan du stadigvæk bruge det her 15 år gamle Nikon i 2025? Ja, selvfølgelig, men kun hvis dine krav er rimelige, altså portrætter, familiefoto osv. Og hvis du ikke har brug for den nyeste sensor eller touchskærm, så er det jo helt perfekt for dig. Og når man kan finde det på Den Blå Avis for rimelig billige penge,
så kan jeg ikke andet end at anbefale det, hvis man er begynder til foto og sådan noget. Del dine erfaringer nede i kommentaren, hvis du også har brugt et DSLR til at tage billeder med. Og så ses vi en anden gang.